Okay, 3, 2, 1, check. Godmorgen, guys. Klokken den er 10, og det ses minus 9 grader udenfor. Fuck, jeg gider ikke udenfor. Men det bliver godt, fordi at i dag, her til morgen, der skal jeg mødes med Mia. Vi skal bare mødes med noget, der hedder Årsa. Jeg har ikke vlogget i noget tid. I virkelig lang tid, fordi jeg har uploadet lidt, men der har jeg bare uploadet de der videoer, hvor jeg sidder og snakker. Og det er ikke fordi, jeg er færdig med dem. Jeg kan bare så savne og vlogge ret meget, faktisk. So that's what we're doing today. Jeg glæder mig til at se Mia. Vi er blevet ret gode venner. Det er sådan lidt goofy at sige. Det var noget nice, der skete i 2023. Hej guys, det er et stykke tid senere. Jeg har egentlig bare ligget i min seng, redigeret det, jeg har set nu. Det tog ikke så lang tid, der var ikke så meget. Og så har jeg læst lidt. Jeg er i gang med to bøger. Matthew Paris' selvbiografi. Jeg har læst så meget her på 3 dage eller sådan noget, tror jeg. Den er virkelig spændende. Så er jeg også i gang med Before the Coffee Gets Cold. Jeg har læst det første kapitel, som vist er den første sådan historie, fordi den er delt op. Og jeg er ret skuffet indtil videre. Altså, jeg har jo virkelig ikke læst særlig meget af den. Anyways, klokken er 5. Jeg har ikke spist noget endnu, udover da jeg fik morgenmad med Mia. Super dumt, men det er bare fordi, jeg har bare ligget i min seng, og så har jeg læst, og så har jeg redigeret, og så har jeg bare ikke lige sådan tænkt over det. Så tænker jeg at løbe op og handle, og lige hurtigt købe pakken ud, eller et eller andet. Det er faktisk latterligt, fordi sådan, jeg skal hjem til, det har jeg ikke engang sagt det her, jeg skal hjem til Rebecca i aften. Jeg skal hjem til hende klokken 7, og så skal vi lave aftensmad sammen, men det tager også lidt tid at lave det og sådan noget, så jeg tænker, at jeg skal lige have noget mad. Jeg prøver for at handle lidt. Jeg er så dårlig til at handle. Jeg handler seriøst flere gange om ugen, fordi jeg kan ikke finde ud af at gå derop og købe alt, hvad jeg skal have, fordi min hjerne kan ikke kapere det. Så lige nu ender jeg sikkert bare med at købe en pakke nudler og ikke mere. Okay, jeg er lige kommet ind ad døren, og imens jeg var oppe og handle, der skrev Rebecca faktisk til mig, at jeg bare kunne komme nu. Det er så koldt udenfor, og jeg har stadigvæk ikke nogen handsker. Jeg har skiftet tøj, og jeg føler sidst ikke, der er noget at gøre. Jeg føler bare, at jeg ser totalt beatet ud. Altså i forhold til sådan, kulden gør jo bare alting rødt i ens ansigt. Nu prøver jeg at lægge lidt makeup. Altså jeg har makeup på, men sådan, vi kigger bare derud af, fordi jeg magtede faktisk ikke lige at tage det af, og så tage noget nyt på. Min confidence er så low lige i øjeblikket. Gotta throw it out there. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er sådan, det er helt galt i øjeblikket. Jeg tænker lidt at lave en video, hvor jeg snakker om selvtillid. Men så føler jeg lige, at jeg skal få lidt mere min selvtillid tilbage, og så bliver det bare sådan nederen video. Jeg ved ikke, hvad det er. Min hud breaker også lidt mere ud, end den plejer, og man er bleg. Mine øjenvipper er begyndt at falde af, og begyndt at gro i forskellige retninger. Så det har været pretty much downhill herfra. Nu kigger jeg bare på. Sorry. Jeg har gjort mig klar. Altså, der er ikke den store forandring måske. Så har jeg mit partytøj hernede. Og vi skal, by the way, ikke ud eller noget. Det føler jeg godt bevis på, at piger klæder sig på for sig selv og ikke for andre. Og hvis de skulle dress up for nogen, så ville de mere op for hinanden, fordi de appreciater det mere. Men ja, fordi Rebecca spurgte... Okay, jeg har faktisk travlt. Rebecca spurgte mig bare, om jeg ikke ville dress lidt op, fordi jeg tror, at der er en trøje, hun gerne ville have på. Så det var sådan lidt, why not? Så vi holder bare totalt girl dinner, og så vi har en vin. Og så fandt jeg også lige noget champagne, noget som jeg tager med ned fra nytår, der var tilbage. Den her jakke er sidst en pain. Jeg hader, der ikke er lynlås, fordi de her går bare op. Ej, undskyld. Hallo, jeg er kommet hjem til Rebecca. Vi er lige uden Sara i dag. Uden Sara? Ja. I altså. Hende gad vi ikke have med. Og så var hun bare sådan, hey, tilfældigvis, vil du med på den her bar? Så det er måske derfor, jeg skulle dress up. Det benægter hun stadigvæk er derfor. Ja. Skal jeg lige forklare, hvad vi skal? Ja, gør det. Vi skal på DuPont Bar. Nogle gange tager nogen derude, der har været der og ved, hvad det er. Nå, jeg har ikke været der. Du spiller bordtennis, og så spiller du med en ramme øl. Og så er der ligesom et bordtennisbord inde på baren, og så mingler man og får nye venner og sådan noget. Det lyder sjovt. Vi skal på, hvad hedder den? Pingpong? DuPont. Og klokken er 11. Ja, så har jeg virkelig klam champagne med. Og vi håber, vi ikke skal bruge ID, fordi jeg har ikke mit ID med. Og så sagde Rebecca, at hvis det er 21 plus, så skal du bare gå forrest. Og så var jeg sådan, undskyld mig, ser jeg gammel ud? Da jeg mødte Rebecca, var hun 14. Nej, 15. Du skal ikke afsløre mig. Hun var 14, og jeg var 17. Godt, vi slukker sangen nu. New song. Jeg skal have et billede af, at vi slukkes til ringlysene. Jeg har problems. Jeg tager et billede hver dag af, at jeg har slukket mit glatte jern. Fordi jeg var så... Det er altså bare girl problems. Okay, 3, 2, 1, check.
Det var Sambuca. Hej. Den havde jeg nok ikke set komme. Ja, det er altså reunion. Jeg har ikke noget nækketøj med i dag. Jeg kan lige pose mig selv af min guilty pleasure. Det er jo at se nogen af Christines videoer. Er det rigtigt? Ja, nogle gange er det mega yngligt, nogle gange er det mega sjovt. Hvis Inger hun sad og var low-key fanboy mig nogle gange. Det må du ikke sige. Skål, vi skal også være med. Jeg tager det ud fra min egen, og så er sådan lidt, nå, jeg er jo blind. Fordi jeg kan godt... Nej, er det okay med? Sidst Christine var med i bordtennis, der røg hun ud. Jeg blogger også i dag. Hej. Hvem her er YouTuber? Stine Trallio. Har du også lige med dine bukser? Så der er sket en uheld. Shit, man. Godmorgen. Klokken den er 5. Jeg stod op klokken 2 i dag. Så tog jeg op for at handle for at købe min energidrik. Og det er det, der er sket i dag. Så er jeg også redigeret og sådan noget. Men jeg har bare haft ret mange tormænd. Og så har jeg bare lidt skulle processe, hvad der skete i går. Fordi det var ikke meningen, det der skete i går, skulle ske i går. Det var overhovedet ikke meningen, at, sådan, at vi skulle ud, og vi skulle være fulde, og altså sådan, jeg kom først hjem klokken 5. Slet ikke meningen. Jeg blamer personligt, Rebecca. Jeg skal nemlig drikke i aften. Og det var hele tiden meningen, det var ikke meningen, jeg skulle drikke i går. Jeg skal nemlig være sammen med Livi lige om lidt. Hun har ikke været med før på YouTube, tror jeg. Ja, vi holdt et Twilight Marathon for nogle uger siden. Det skal vi simpelthen fortsætte. Men da vi holdt det der Twilight Marathon, der blev vi virkelig fulde, fordi vi gjorde det lidt til en drukleje. Og så endte det bare med, at vi var ja, mega længe op og bare var fulde, men vi var bare derhjemme. Og den her gang aftalte vi så at gøre det igen, men så at tage ud efter. Men vi tager nok bare på en bar, der ligger lige ved siden af, så det bliver ikke sådan crazy. Men det sagde jeg også i går. I går der sagde jeg, at jeg ikke skulle ud, så altså, man ved jo ikke, hvad der sker. Man kan tydeligvis ikke regne med mig. Og jeg burde virkelig ikke drikke energidrik lige nu, fordi mine hænder ryster allerede, for det gør de altid, når der er tømmermænd. Men jeg har brug for energien, så... Jeg tænker, at jeg tager noget tøj på og sådan noget, og så skal jeg op købe nogle dumplings op i Thai-butikken. Og så skal jeg bare med metroen og hjem til Livi. Så let's go! I ved, man siger, at ens værelse er sådan en reflection af, hvad der foregår i ens hoved. Jeg gør mig klar, og jeg har pakket mig ind, og så jeg har den her trøje på og den her sweater. Det er min ekskærestes mor, der har lavet den. Shout out. Det er fucking irriterende. Mine støvler er hjemme ved Nuno. Det kan I ikke gøre noget ved. I er nok også ret lige glade, men jeg vil bare sige, at det er fucking irriterende, fordi jeg bruger dem hver dag, men det gør jeg så ikke mere. Nej, det vil jeg altså ikke se. Jeg har bare hørt den. Så er det sindssygt trippet. Sindssygt. Jeg er sådan, nej, nej, nej. Det var bedst til starten. Det er det rom? Det lyder rom. Hello. Vi har været nede og købt opblanding, fordi vi har drukket alt vores vin. Hvilken opblanding? Cola eller Schweppes? Hvad er det, som en blanding til at tage ting? Er vi med? Vi kan prøve. Selv med klomt ud. Smager alkohol. Det er farligt. Jeg synes også, det er virkelig farligt. Har du også sådan, nej, det kommer. Hej guys. Ja, jeg tænker bare lige at stoppe videoen her på den her måde. Jeg er super restet lige nu. Men ja, vi ses bare i min næste video. Mwah.